Velkommen til den her video. I dag skal jeg spille sammen med skal se min logo. Det var bare det Royal. Det var bare spille Royal. Godt. Nej, vel lige. Kom med. Jo, jeg laver en video. Hej, velkommen til den her video. Og i dag så skal jeg spille med min ven. Og hvis I har Gritty, så subscribe. Beat to the beat, beat to the beat. Hit it to the beat, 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 hit it to the beat. Right foot, hit it to the beat, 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 hit it to the beat. Så skal jeg lige og husk at like og subscribe. Jeg prøver at ramme 100 subscribers inden i måneden. Hvis jeg har boogie down, så like. Og kommentar, hvis I har den her. Og det var bare det. Jeg prøver for det meste at ramme 100 subscribers. Jeg spiller det her go-go. Okay. I gør det beat. Prøv at være go-go. Ej, jeg skal fandme være go-go. I got it. Jeg tog et go-go på. Gør du? Nej, jeg gjorde ikke sager. Gør det? Nej. Go. Og hvis I har en YouTube-kanal, så skriv ja ned i kommentaren. Altså sådan, ja, jeg har en YouTube-kanal. Men ikke, jeg går ned i sort, du går ned i red. Yes. Stikbag. Som om jeg ikke ved, jeg skulle til at sige det. Altså det der... Ja. Yeah. At man ikke må sige til... Ja. Hvad skal der er? Ja. Jeg skulle lige til at sige det. Guys, jeg kan lige vise min vens kanal. Jeg viser lige et billede. Ham som jeg spiller med lige nu, der nogle gange siger det der. Det her, det er hans kanal. Malik Mohati. Jeg har ikke Titi. Mohati. Ja, Mohati. Titi. Jeg sagde bare forkert, okay? Ja, jeg mener det. Okay, jeg viser jer lige en kode. Det her er en god kode. Hvis I skriver 777, så får I XP. Og hvis I skriver 1, 2, 3, 4, 5, så får man også XP. Men jeg ved ikke, jeg skal lige tage den her. Virker den her kode her? Skal jeg vise jer en god kode, hvis I godt kan lide koste? Så skal jeg bare... nej, det var ikke det. Så skal jeg gå herover i volden, og så gå ind på den her, og så skal du trykke på 6, 1, 1, 0, og så skulle du... Nej, vent lige... 1, 5, 1, 1... Ej, hvordan var den nu? 5, 1, 1, 0. Hvis I skriver det her, så skulle der... man kan jo bare ikke. Jeg kan jo bare ikke finde ud af det.
Ellers som man godt kunne. Og man kan sikkert. Og man kan stadig. Og man må ikke skyde ned. Okay. Jeg siger bare, jeg er skrald med sniper, især den her. Jeg er bedst med heavy. Hvis jeg så har spillet i den sæson. Og jeg er skrald til et week. What the? Hvad skete der? Kan du huske der, hvad det hedder, da jeg hackede? Er det sådan, jeg skød, og så gemte du dig, og så ramte den dig? Ja, jeg sparer det. Men kan du huske det? Du skal ikke skyde på mig. Bror mig, slap af, bror mig. Bror man, slap lige af. Det er din skyld, Mads. Det er vand, guys. Hvad? I tog det bil. Jeg sagde bare, jeg vandt. Hvor er der hele mørkt sådan. Tog det bil. Jeg tager sort. Jeg tager rød. Stik nu. Er jeg parat? Indiana. Nej, det jeg skulle til at sige det igen. Hammer. Nej. Så er der om alle de... Nå. Hvorfor siger du sejt? Jeg nåede det ikke. Jeg tror ikke selv, hvorfor siger du så sejt? Men det er for... Jeg vil... Guys, I skal se chokket. Hvad? Hvad skal de se? Kan I se det, guys? Hvad sagde du? Ikke noget. Hvad var det? Malte, hvordan får man dobbeltpump? Du får det ikke at vide, og jeg kommer heller ikke til at gøre det på min kanal, fordi så får jeg blive det. Og så kan du bare gå på min kanal, og så får du det, så du får det ikke at vide. Jeg vil bare vide det, hvorfor du fortæller mig ikke det? Jeg har været hjemme hos ham. Vi er også familie, så det giver god mening. Hvad siger man så? He to the beat. Jeg skal lige sige noget også. Jeg tænder mig, hvis jeg... Jeg tænder mit lys, ikke? Jeg har sådan en app, der kan gøre noget. Jeg tænder lidt mærke det der lys, der... Hvad der farver den er lige nu. Den lige, guys. Og hvis jeg gør sådan her, ikke? Mamma. Er jeg klar? Guys. Yeah. Er der party? Ja, det er forresten, der er party hjemme hos mig. Så var det ved min PlayStation 5 og ved fandme over. Hvad? Nej, ikke noget. Så var min PlayStation 5 der ved fandme over. Men guys, prøv så. Skriv den her kode, ikke? Og den her. Hvad for en kode er det? Skriv 2500 med den der vault. Men ikke sige det til nogen, okay? 2005? Ja. Hvordan er det nu? 2
2-0-0-5. Hvorfor er det? Prøv at gøre det. Jeg har prøvet det, man får en gun. Ja, jeg ved det godt. Jeg har prøvet det før. Ej, Malte, helt ærligt. Jeg hader dig så højt. Hvordan? Og det var ikke et hit. Ja. Okay, min det lægger lidt der. Der er min lægger også. Det er stormen, jeg er ude af stormen. Watcher. Det er for en sniper, du bruger. Den skyder så forfærdeligt livet. Det er så forfærdeligt godt. Der er også nogle gange lidt. Du skal til gengæld have et ramme. Jeg kan heller ikke. Det kan heller ikke. Det mindste er du, der rammer. Jeg er ved at skyde nu. Ej, Malte, du er lige over mig. I'm coming. You die. Ej, Malte. Jeg er død. Hvad dog er du lige? Jeg troede den ikke. Den gjorde så, at man ikke kunne tage fall damage. Det gjorde den ikke. Hey. 2. Hvad lavede du? Hvad laver du? Malte? Hallo? Jeg filmer det svart ud. Jeg svarer. Hvad? Du skal være stille. Ikke også? Du skal være stille. Jeg svarer på min mor. Jeg svarer på min mor. Han kom. Jeg filmer. Hvad filmer du? Okay, undskyld guys. Det var min ven, han er lidt han siger, han er på stuefoden. Tag dog mig. Nej. Sig hvad du sagde. Jeg sagde bare, at min ven siger, at han er på stuefoden. Ej, siger man så? Jeg siger du dårligt. Vi har kun spillet 4 runder. Men den video var for 3 timer. Hvad? Hvad var der overhovedet, der skete? Hvad var det, der skete, Malte? Hvad skete der? Væltede du din PlayStation? Nej, jeg var tæt på. Og hvad er du... Hvorfor